Fra en grim stikker til et rigtig dejligt kys. Og kysset, det går til Rihanna. Og det er der en rigtig, rigtig god grund til. Fordi Rihanna, hun har været ude at sige, at når hun er ude at optræde, så får hun stadigvæk små sommerfugle i maven. Og det er sgu meget sødt, synes jeg egentlig. Hun går stadigvæk op i at levere et godt show. Og når man gør det, jamen, så bliver man af gode grunde nervøs, hver gang man skal lave det. Hun kunne i princippet bare gå op og lige et eller andet ligegyldigt show af. Men det gør hun ikke. Hun leverer varen hver eneste gang.